Velkommen til Samfundstanker. Det er fredag den 16. september 2022, og min gæst er Kent Damsgaard. Kent er administrerende direktør i Forsikring og Pension, som er brancheforeningen for forsikring og pensionsselskaberne. Han er Kent Damsgaard fra Syddansk Universitet i Odense, og vi skal snakke om loft over huslejer. Og det første, vi måske skal høre, Kent, det er, hvorfor er du interesseret i det spørgsmål? Hvorfor er forsikring og pensionsbranchen interesseret i at diskutere loft over huslejer i private udlejningsselskabers leje? Ja, det er måske et meget godt spørgsmål, og nok også det, som politikerne er blevet lidt overrasket over, vi har så en stærk holdning til. Men det hænger simpelthen sammen med, at når de danske pensionsselskaber, de skal investere danskernes penge, for at de kan få et godt afkast til, når de en dag skal på pension, så investerer man jo både i aktier, altså i virksomheder, man investerer i obligationer, også realkreditobligationer, men man investerer også i ejendom, ganske mange penge faktisk, over 50 milliarder kroner af danskernes penge er investeret, af danskernes pensionspenge er investeret i ejendommen. Og det betyder, at når man går ind og laver et huslejeloft, og så blander sig i, hvordan at lejen skal fastsættes mellem udlejer og lejer, så går man også ind sådan set og påvirker de betingelser, som danske pensionsmidler de er investeret under. Og det er derfor, vi har en holdning til, hvordan man griber ind her. Okay, så hvem er det så, nu siger du danskerne, er det alle, der har for eksempel en arbejdsmarkedspension, de vil have en del af deres penge placeret i udlejningsmarkedet? Ja, det er sådan, at det er i hvert fald, vi har prøvet at tælle lidt sammen, altså hvor mange drejer det her sig om. Ja. Og det er langt på den anden side af 1 million danskere, der har sin penge, pensionspenge placeret i en eller anden form for udlejningsejendom, sammen med alle mulige andre investeringer i aktier, obligationer osv. Det vil sige, at det er de sygeplejersker, det er socialassistenter, det er kontoransatte, det er ufaglærte, det er faglærte, det er alle danskere, du møder rundt omkring i samfundet. Mm. Når de sparer op, hver måned lægger 12% eller 15% til side af sin løn, fordi man sparer op til sin alderdom, så er det sådan, at de bliver investeret nogle af de penge i udlejningsejendommen. Og det er så det, man så går ind og påvirker her. Og derfor har vi en holdning til, hvordan man griber ind på den måde, man har gjort den her gang. Fordi det her det er brud på, hvordan man normalt gør det. Og det har nogle kæmpe konsekvenser, både på den korte bane og især på den lange bane. Og alt det kommer vi til. Godt. Lad os lige først tale om, hvad går indgrebet egentlig ud på? Altså, de fleste af lytterne og seerne, der er også nogen, der ser det på YouTube, og så det er derfor, vi både laver billeder og lyd. De fleste har jo fulgt med i det et eller andet omfang, men alligevel så tror jeg, det er en meget god idé, at vi lige rekapitulerer her. Hvad er det egentlig, der er sket, og hvorfor? Regeringen har fremsat et forslag, som er igennem noget, det har været igennem noget høring, og så det er vist, er det endelig vedtaget? Nej, det er lige blevet førstebehandlet her. Det er lige blevet førstebehandlet. Det går rigtig stærkt. Så. Okay, og hvem, det er regeringen og et rød blok? Ja, det er meget snævert, så er det flertal rød blok, og så ja, regeringen og dens støtteparti. Okay, og det de har gjort, hvad er det? Jamen det, man har gjort, det er jo, at man er dybt bekymret over den inflation, der er i samfundet nu, der nærmer sig de 9%. Ja. Og det rammer jo også. Ja, det er jeg også, og det tror vi alle sammen er dybt bekymret over. Hvordan håndterer vi så det? Ikke? Ja. Og der, hvor man har en helt legitim bekymring, det er jo, at når det rammer danskerne, så udfordrer det danskernes økonomi. Så hvad kan man gøre? Først og fremmest skal man jo gøre noget for at dæmpe inflationen. Det synes jeg er det vigtigste. Men man vil også gerne gå ind så målrette de grupper, som jeg tror, statsministeren formulerede, de grupper, der har det sværest ved at håndtere inflationen. Og der har man jo så set på lejerne som en gruppe, det er så en meget bred gruppe. Ja. Men der vil man se, der vil man gerne gå ind og give en eller anden form for sikkerhed. Og det kan jo være helt legitimt og også meget forståeligt. Og der er det sådan, at lejerne, altså lejeudgiften, den følger nettoprisindeks. Det vil sige, den helt simpelt så følger den så set inflationen. Og set over sådan en 10-15-årig periode har det faktisk været en rigtig god ting for lejerne, fordi at man har ligget med meget, meget svage huslejestigninger i en tid, der faktisk har været en ganske pæn reallønsfremgang i det danske samfund. Men det er selvfølgelig en ringe trøst, når det så rammer meget hårdt et enkelt år med stigende inflation, og alting bliver dyrere, og potentielt kan ens husleje også blive sat op, faktisk med den fulde inflation, selvom det næppe vil være tilfældet ret mange steder, men det vil den kunne. Så den bekymring, man har haft politisk, har jo en stor forståelse for, at sige, kan man gøre et eller andet her? Og der sagde vi fra starten af, da man meldte den bekymring ud, at det vil vi gerne gå i dialog med regeringen om,
er der et eller andet, man kunne se på, både en reguleringsmekanisme, kunne man lave en udjævningsmodel, et eller andet, hvor man så på, at hvad for nogle af de lejere, der måtte være, der havde, hvor, for hvem det var svært at bære en stigning, der kom pludseligt, kunne man gøre et eller andet. Mm. Det var der ingen interesse i. Man ønskede en bred model, og vi sagde, at hvis man ville gøre det, altså det skulle være målrettet dem, der havde det svært, så skulle man måske nærmere se over på boligstøtten, altså det system, der er, hvor rent faktisk kan indkomstregulere, kan lave noget, men det ville man ikke. Man ville lave et samlet på huslejen. Ja. Undskyld, jeg lige afbryder dig et øjeblik. Jeg sidder og kommer til at tænke på noget her. Altså, det er jo klart, at hvis det var et fuldstændig ureguleret marked, så ville lejerne jo ikke følge inflationen fra år til år. Altså, det er jo udbud og efterspørgsel, der så vil afgøre det. Og så det vil være et eller andet med, hvor mange lejeboliger er der i forhold til, hvor mange lejere der er, der gerne vil leje en lejebolig, eller nogen potentielt gerne vil, og hvad er deres betalingsvilje og så videre. Det vil være udbud og efterspørgsel. Ja. Men det her, det er altså et reguleret marked. Ja, det er et reguleret marked. Der er nogle muligheder Og det er derfor, at der overhovedet er et eller andet med, at politikerne blander sig i prisdannelsen. Ja, det skal vi måske lige slå fast først. Ja, ja. Men boligmarkedet er jo, lejeboligmarkedet er jo så også delt op i forskellige typer af lejeboliger, der er reguleret forskelligt. Ja. Ikke? Jo. Så hvor stor en del af lejemarkedet er det, vi taler om her, der er reguleret på den måde, du beskriver med prisinflationen? Jamen det vi kan se her, det er de type boliger, der som faktisk en stor del af danske pensionsselskaber har investeret i gennem de senere år. Det er både nogle relativt nyere boliger, men også nogle boliger, der har været igennem en eller anden form for tilpasning eller renovering. Og det er de boliger, der er selvfølgelig mulighed for, at der kommer nye lejer ind, og så kan du rekalibrere lejen og sætte den igen. Men det der udfordringen her, det er jo, at man går jo ind og lægger et loft på, at du ikke kan justere lejen i de kommende år. Og der siger man det bare, at blot i 2 år, at man ikke kan justere lejen mere end de her 4%. Og det vil langt de fleste... Vi skal bare være helt sikre på, at vi er at vi med her, og alle os lyttere. at det gælder det her også lejemål, der egentlig er fastsat ved markedsleje, men så når man så kommer ind og bliver lejer, så lægger man lejeniveau, og så er det en del af kontrakten, af aftalen. Ja. Ja. At nu har vi fastlagt lejen, og så lader vi den så følge inflationen i de kommende år, så længe du bor her. Og når du så flytter ud, så kan vi sådan set markedsfastsætte lejen en gang til. Ja, ja. Det er bare ikke forstand. Er det en aftale, der indgås mellem de to parter, eller er der, er der som udgangspunkt lovregulering bag den aftale? Den regulering, lovregulering, der ligger bag, det er på de her lejligheder, det er, at det er nettoprisindekset, du må regulere med undervejs, mens lejen bor der. Og så kan du rekalibrere lejeværdien, sådan set, når der flytter en ny lejer ind. Men det er jo sådan set, hvis man bor længe i sådan en bolig, og det bliver reguleret med prisudviklingen, så er det jo sådan set til fordel for lejeren. Ja. Fordi almindeligvis, hvis det var ren markedsleje fra år til år, så ville man forvente, at den udviklede sig med velstanden i samfundet, med lønningerne, ikke? Altså betalingsevnen stiger fra år til år. Sådan vil det være med huspriserne. De stiger typisk med velstandsudviklingen, ikke med priserne, men med velstandsudviklingen. Og det skulle så også reflekteres over i lejemarkedet, ellers ville det blive mere og mere attraktivt at bo til leje, i stedet for at bo til i en ejerbolig. Har jeg ikke ret i det? Det har du ret i, og der rejser så et større spørgsmål på hele vores boligmarked. Men man har jo valgt politisk at gå ind, det gjorde man for over 10 år siden, at gå ind og sige nu, hvordan man skulle regulere, mens man så bor i den pågældende lejlighed, og det er sådan med nettoprisindekset. Ja. Så man kan sige, det der også, jeg tror også, man som regering siger sig sit forsvar, hvis man kan kalde det i den her sag, over for pensions- og spare, det er at sige, jamen det her er i forvejen et gennemreguleret marked. Politikerne har altid historisk på lejemarkedet haft nogle ret stærke holdninger til, hvilke mekanismer skal gælde. Og man har jo også tidligere lavet nogle indgreb. Det, der er anderledes den her gang,
det er, at man går ind og tager de eksisterende lejekontrakter, som der jo er indgået, hvor der er pensionsselskaber, der på vegne af den helt almindelige dansker, faglærte, ufaglærte, kontoransatte, sygeplejerske, har taget deres penge, investeret ind i et lejemål. Og så efterfølgende går ind og siger, at de vilkår, I har investeret efter, dem ændrer vi altså lige på, som har en konsekvens. Så jeg siger, det, at der er en meget stærk regulering af vores lejeboligmarked, er der ikke noget nyt i. Det er der altid historisk været. Det har nogle helt klare effekter, som du siger, på vores samlede boligmarked. Men det, der er så altså særligt i den her situation, det er, at man går ind og med bagudvirkende kraft sådan set og ændrer på de vilkår, som man har investeret efter. Og det er også vigtigt for mig at få sagt, at når man som pensionsselskab går ind og investerer i de her ejendomme, så er det jo netop, når der er sådan en gennemreguleret marked, så er det egentlig, fordi der er noget forudsigelighed, og det er på de lange bane, at man får et fornuftigt afkast. Altså på en 30-40-årig sigt, så får man stabile lejeindtægter ind. Det er stabilt for lejerne, stabilt også for udlejerne. Der er noget stabilitet i det. Man investerer altså ikke i ejendomme her, for at få et eller andet kursgevinst på boligmarkedet, eller hvad det måtte være. Det er for det lange sigte. Og når man så går ind og laver sådan en indgreb her, så er det, man påvirker på, hvor stabilt er det egentlig i virkeligheden. Lige præcis, og det er jo det, som altså, selvfølgelig er der spekulanter, kalder man det negativt. Der er jo sådan set ikke noget galt i at gå ind og investere på basis af en risikovillighed, der er baseret på, at man tror, at en ejendom vil stige i pris, og så sælger man den igen. Det er overhovedet ikke, og det er jo også sådan, andet, det er bare en helt anden marked, det er en helt anden forretningsmodel, end at gå ind og købe nogle ejendomme, hvor med henblik på, at man tjener pengene på det løbende afkast af udlejning. Ja. Altså, så er det det, der er forretningsmodellen, ikke? Selvfølgelig er der begge dele, kan der være, og begge dele er jo lige, men det, der oftest har været, et drivende punkt her for mange pensionsselskaber, det har været det sidste for at få en lang, stabil, altså noget, der egentlig ligner lidt en obligation, kan man sige, ikke? Man lægger en masse penge op front, og så får man et stabilt afkast over en 30-40-årig periode. Og der er det så, at når man går ind og pludselig ændrer forudsætningerne, altså dels er der et spørgsmål om det der, der er indgået aftaler, der er noget med kontraktfriheden, ikke? Altså skal to personer eller en udlejer og en lejer, kan de længere regne med, at en aftale er en aftale? Overfor hinanden kan de godt. Ikke? Det er jo ikke lejerne, der er løbet fra en aftale, men det er staten, der statsmagten, der pludselig er gået ind og sagt, den aftale, I har gået, den river vi lige over. Og så laver vi en ny aftale for jer. Og det er sådan et helt grundlæggende præmis i en markedsøkonomi, der bliver ødelagt der, ikke? Jo, og det er det, der kan have nogle ganske betydelige effekter på den lange bane, og jeg vil gerne uddybe for, hvorfor. Men først vil jeg godt lige have sagt, jeg tror, mange pensionsselskaber, nu er vi ved at afdække, hvad betyder det her. Mange vil ikke have hævet fuldt ud med inflationen på de 8-9%. Man vil have fundet et sted lavere, fordi man har interesse i at behandle sine lejere godt, og man ønsker nogle langvarige relationer, så det er ikke sådan, at man nødvendigvis vi havde de steder, hvor det ikke var nødvendigt. Nogle steder var det nødvendigt, at der er nogle særlige udgifter, der kunne forårsage det, men det er ikke sådan, at man nu ved at lave et indgreb på 4%, siger, at så ellers ville den blive 9%. Den kunne blive alt muligt andet, men den ville nogle steder have været højere, og det, de steder vil det jo påvirke pensionsopsparerne, ved de får et lavere afkast, end de ellers ville have gjort. Man simpelthen ikke længere kan sætte lejen, så den modsvarer de omkostninger, der er i forbindelse med det. Og det er, når vi sejler regnet sammen, er det et milliardbeløb. Ja, men i det lange løb, så skal den jo mindst følge inflationen. Det er jo det, vi lige har talt om. Jeg vil da sige, at det burde følge lønudviklingen. Nu er vi så lidt atypisk i en situation, hvor lønudviklingen er lavere end inflationen, men generelt, så fordi reallønnen falder på grund af den høje inflation, ikke? Altså, vi bliver alle sammen fattigere på grund af det her. Og det kan man ikke gøre noget ved. Altså, man kan flytte rundt på indkomsten, men man kan ikke gøre os alle sammen rigere ved at flytte rundt på pengene. Så sædvanligvis, der vil jeg sige, at
det skal jo følge velstandsudviklingen, men det skal da mindst følge inflationen. Ja. Ellers så er dem, der forsøger at tjene penge på udleje ejendom, de kan jo ikke engang, altså de penge, de tjener, hvis de ikke følger med inflationen, så bliver det en dårligere og dårligere forretning at udleje. Og så ved vi godt, hvad der sker, så vil man bevæge sig over i noget andet, så vil man sige, okay, ja. det her kan ikke betale sig. Og så kommer der til at mangle udlejningsejendom, eller det vil være en dårlig vedligeholdelsestand osv. Det er jo det, man har set rundt om i verden, når man for en del år siden var jeg på Cuba, og det er jo, altså Havana er jo fuldstændig, der er jo hus, der spontant pludselig brænder sammen, mens der bor folk i dem i Havana. Og det er simpelthen fordi, at lejemålenes lejer er blevet fastsat til et bestemt pris, som ikke får lov til at vokse i 50 år. Så er det klart, så kan man ikke vedligeholde bygningerne, og så styrer det til sidst sammen. Og det er jo ikke, sådan vil det jo ikke gå i Danmark, fordi man... En gang beslutter sig for, at et par år må huslejen ikke stige, men man bevæger sig en lille smule i den retning, ikke? Altså vedligeholdelsesstanden kan blive lidt ringere, eller der kan blive bygget lidt mindre, eller der kan blive investeret lidt mindre, sådan nogle ting. Prøv at tale lidt rundt. Ja, fordi der er den effekt, du taler om der, og der vil regeringen og også børne vil have vist ret i at sige, men så galt går det jo ikke, fordi det er jo kun 2 år, det er kun midlertidigt. Men der undervurderer de simpelthen effekten af det her, fordi hvis du i 2 år, hvor du siger, du har en inflation på 9%, siger, du kan kun hæve med 4%. For alle de lejere, der bliver boende, der laver du en parallel forskydning ned af alle fremtidige lejeindtægter. Så selv i over 3, 4 og 5, så har du fået et permanent lavere husleje, end du ellers ville have haft. Så det også i over 4 og 5 har du faktisk en lavere leje, fordi du parallelt forskyder de fremtidige lejeindtægter. Hvis den skulle have stedet 100 kroner mere om måneden i næste år, og 100 kroner yderligere, det vil sige 200 kroner samlet set, du ikke får lov til at stige de 2 år, så er den jo 200 kroner lavere om 3 år, og om 4 år, hvor du begynder med at regulere igen. Så du begynder med at regulere igen fra et lavere niveau. Det vil sige, at der er en permanent lavere lejeindtægt, end der ellers ville have været. Og det betyder, at du bliver nødt til at nedskrive værdien af det her ejendom. Altså værdien af at have dem er blevet mindre, fordi der er mindre indkomst fremadrettet i mange år frem. Mm. Og det er jo derfor, at vi har reageret så voldsomt, fordi at Boligindustriet har oplyst til de forhandlende parter i Folketinget, at der er ikke nogen langvarig effekt. Det er kun 2 år, det er midlertidigt. Derefter er der ikke længere nogen effekt. Og det er simpelthen forkert, fordi du permanent har en lavere indkomst fra leje. Men kan skyldes det, at de forventer, at man så om 2 år kan få lov til at indhente det forsømte? Jeg kan høre på dig, at det du forventer, der vil ske om 2 år, det er, at så vil man sige, okay, nu ligger vi permanent de her, nu ser hvor vi havner, 10% lavere, og det vil så få et lejemål til 5.000 kroner, det vil være 500 kroner, ikke? Det er rigtig, rigtig, rigtig mange penge, og hvert år. Så det er jo en fremtidig indtægtsstrøm, der ikke kommer ind, og det er derfor, værdien af ejendommen bliver mindre, ikke? Jo. Du forventer, at det sker, men man kunne jo også forestille sig en model, hvor de om 2 år sagde, godt, nu er vi ude af den her krise, og nu skal vi have indhentet det forsømte, og det gør vi så over en periode på 3 eller 4 år. Det er ikke det, du forventer, der vil ske? Ja, det har jo været fornuftigt. Det var noget af det, vi spillede på banen allerede dengang, man rejste den her bekymring og sagde, at vi vil gerne have dialog om, kunne man lave sådan en udjævningsmekanisme. Det er jo det, staten vælger at gøre, når det gælder sine egne aktiver, altså i forhold til, energipriser. Der går man ind og laver et loft, men man siger, man vil godt lige have pengene igen i over 3. Når det gælder pensionsopsparende penge. Det er jo staten. Men når du siger, når det gælder pensionsopsparende penge, så siger du, ej, og når man når til over 3, så er det bare godt. Så må I hænge på den, kære pensionsopsparende. Når det er statens egen, så siger de, vi vil godt lige have pengene igen. Er det det, der er modellen? Er det sådan, det bliver? Ja, hos os. Ja, er det sådan. Altså, huslejeloftet det, og det er derfor, vi har reageret ret voldsomt og sagt, kunne man ikke finde nogle andre modeller, fordi man er ret kreativ til at lave udjævningsmekanismer når det på andre områder, også når det er så staten, der står som og skal lide tabet. Når det her, det pensionsopsparende skal lide tabet, så siger man, det er bare ærgerligt, det må I tage. Så har vi så spurgt, jamen, der er jo milliardtab, hvem skal bære det? Og der svarer Bolig- og Indrigsministeriet så, jamen, der er ikke noget nævneværdigt tab. Til gengæld har de et andet svar så oplyst over for de forhandlende parter, at der er en kæmpe milliardgevinst for lejerne, så det er en succes med det her lovindgreb. Og det er jo det, vi siger, at der er jo ikke et pengetræ. Altså, du kan jo ikke skaffe milliarder ved at flytte fra pensionsopsparer til lejere. Altså, det er jo ikke sådan, at du tager ingen penge, flytter dem over i den anden lomme, og så har du en milliard.
Altså, det, sådan fungerer det jo ikke. Du tager det, er alkymi. Det er alkymi, kendt. Ja, vi har fundet en måde at lave guld på, som ikke koster nogen noget. Det er bare, og derfor er det, vi synes, du må undskylde, at jeg sidder og griner af det, fordi det er jo ikke morsomt for dem, der går ud over, men det er meget, meget bizart, det der. Jo, og så er lidt noget, når man ser på andre områder. Nu kommer der på energiområdet og andet, hvor man jo også, igen, stor sympati for, man er bekymret over for, at der sidder nogle danskere, der bliver klemt. Man prøver at se, hvordan kan man klatte det her ud. Men når det så lige skælder på lejeområdet, så går man ind, ikke vil lave en udjævningsmekanisme, men siger, I må bare betale, jeg har investeret i de her ejendomme. Ja. Og det er det, vi synes, det er ikke helt fair, og det er slet ikke fair, at man ikke spiller med åbne kort omkring det. Så hvem er det? Nej, først, har du et tal på, hvor stort et værditab, der er på ejendommene? Vi er ved at samle data ind nu, og vi har ikke det fulde tal, men i hvert fald det værditab, vi kan se, det ligger langt over 1 milliard. Det er det, vi har fået ind forløbigt fra vores selskaber. Og det er beregnet ud fra ikke, at man havde reguleret fuldt ud, men ud fra den regulering, man mente, der var, man ville have foretaget, altså noget over de 4%, men ikke, ikke op til det fulde. Så det her, det er det ikke... Det synes jeg lyder som et lavt tal. Er det kun for jeres medlemmer? Ja, og det er kun for dem, vi har fået ind indtil nu. Vi har stadigvæk fået tal ind. Og det er klart, hvis du regner det i forhold til den samme, så vil det være langt større beløb igen. Og det vil vi ved at få, og det kommer vi til over de kommende uger, at få mere og mere præcist kravet ud. Men jeg vil også sige, Mars, nu gav du det eksempel før, i forhold til, jamen, hvad er effekten på den lange bane. Nu har vi talt meget om det helt konkrete indgreb her. Ja. Men det, som min branche optager, og andre ejendomsinvestorer taler om nu, det er, jamen, bliver Danmark det nye Spanien? Ja. Og i Spanien, der gjorde man det for nogle år siden, sådan mange år siden, man lavede et indgreb. Det var på solcelleparker, hvor man gik ind og ændrede lige præcis på samme måde her, nogle kontrakter, der var lavet med bagudvirkning. Og det betød, at alle internationale investorer, de trækker sig fuldstændig fra projekter i Spanien. Ja. Det her, det er en lidt anden karakter, men dog alligevel derhen af, at man går ind og regulerer med bagudvirkende kraft. Og hvilke pensionsselskaber kan nu se deres medlemmer i øjnene, altså den almindelige ufaglærte, eller sygeplejersken i Rødovre, smeden i Herning, og sige, nu tager vi jeres penge og investerer ind i yderligere ejendom i Danmark. Nu investerer vi i at udvikle nye boliger i Danmark. Velvidende, at det kan være, at der er altså ikke alene en byggerisiko, en driftsrisiko, men nu også en politisk risiko. Der tror jeg, man skal tænke sig om en ekstra gang. Ja. Altså i hvert fald, hvis man gør det, så vil man fremover forlange et højere afkast i forhold til at kunne honorere også det politiske risiko. Og det er sådan altså nyt, at vi skal til at tale om det i Danmark. Ja. Vi prøver os jo ved, at det er et politisk stabilt land at drive forretning i. Ja. Og den omkostning er på nogle måder bredere og større. Ja. Fordi det her er jo selve indgrebet, og omkostninger ved selve indgrebet, det er jo trods alt nogle få 100.000 lejemål, der er tale om, ikke? Hvor mange er det? 140.000 er det? Jo, men det er uklart, for vi sidder og kigger. Jo, det er det jo. Ja. Så både er det jo indgrebet som få, men man ser det værditab, der ligger, berører jo i hvert fald altså langt over 1 million pensionsopsparer. Så kan du sige, når jo kroner øger, hvor meget er det så? Men det er jo i hvert fald, når det er flere milliarder, vi taler om i værdier, men få lejligheder, det har du ret i. Ja. Min pointe er bare, at den der politiske risiko, den rammer jo i virkeligheden alt i Danmark, hvor man kan forestille sig, at politikerne vil gribe ind og pludselig ændre vilkårene. Altså forstået på den måde, at hvis de kunne finde på at gøre det på det her område, hvad skulle så holde politikerne fra også at gribe ind med bagudrettet i kontrakter på alle mulige andre områder? Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Altså det er en politisk risiko, man indfører egentlig på tværs af store dele af samfundsøkonomien. Investorer, folk, der kigger på Danmark udefra, de vil i lidt større, altså vi går ikke pludselig hen og bliver Venezuela, vel? Det, sådan er det ikke. Men der vil være lidt større tilbøjelighed til at sige, hvis man investerer, det kan være en ejendom, men det kunne også være noget med vindmøller eller veje, eller bare bygge en virksomhed i Danmark, eller at satse på det danske marked på en eller anden måde. Der vil man sige, hvad er den politiske risiko i Danmark? Og den vil være en lille smule højere nu, end inden man lavede det her indgreb på tværs af en række økonomiske sektorer, fordi har de først lavet det på det her område, hvorfor skulle de så ikke også lave noget lignende på vores eget område?
Jamen, det er jo ikke engang hypotetisk, Martin. Det taler man allerede om. Ja. Altså, vi står jo for en massiv investering i vores energisektor, i vores energiinfrastruktur. Vi har en kæmpe udfordring med at få fremrykket en masse grønne investeringer, som vi i forvejen er abnorme beløb. Altså, klimapartnerskabet på det finansielle område, vi vurderer jo, at der er behov for 600 milliarder kroner investeringer i de kommende år, for at kunne løfte de ambitioner, vi samlet set som nation har på det grønne område. Det er i høj grad private investorer, der skal trække dem, og dem har man jo lige sendt et signal til. Godt være, du indgår en kontrakt, men vi kan jo altid kigge på den her vej politisk. Altså, det er dødsens farligt, det man har gjort her. Vi har mange andre projekter, hvor at du har prøvet at kunne tiltrække internationale investorer til det her land, og der har man jo bare sendt et virkelig uheldigt signal, synes jeg her. Ja. Og især når vi melder os på banen, ved også Ejendom Danmark melder sig på banen ret hurtigt, dengang man luftede den her bekymring, hvor vi sagde, jamen lad os se på det, lad os gå i dialog, se hvordan vi kan lave et eller andet, man kunne dels have gjort, hvis man staten selv vil bære omkostningen, kunne man have gjort det inden for boligstøttesystemet, så man målrettet de laveste indkomster. Hvis man har sagt, det var skulle være udlejer, at skulle bære byrden, jamen så var vi jo klar til en dialog om at se på reguleringsmekanismen, også til at se på den udjævningsmekanisme, vi talte om. Altså kunne man gøre et eller andet, så man tog toppen af de år, det var værst, men så hentede det lidt i de efterfølgende år, hvor du siger på den lange bane, så det følger et inflationsindeks, er jo ikke voldsomt i forhold til, at vi jo forhåbentlig også har en reel købekraftfremgang i det her land. Så der var nogle muligheder for at kunne gøre noget, og det vil vi jo meget gerne være dialog omkring. For som sagt, når pensionskasser går ind for at investere måske med 30 års sigte, så er der selvfølgelig et tab, hvor du ikke får pengene over 1 og 2, men først måske 3 og 4. Men det er relativt begrænset tab, fordi man er på den lange bane, så gik det nok, og det vil vi gerne være dialog omkring. Men det blev bare fejret væk, og så skulle man lave det her over natten. I forlængelse af det her, så har der været en diskussion om, hvorvidt det her er ekspropriation. Altså, der er indgået nogle kontrakter, der er noget indtjening, der er baseret på dem, og de bliver lige revet over af regeringen. Grundlovens paragraf 73 siger, at man kan ikke ekspropriere uden ved fuld erstatning. Er det behandlet til ende, det spørgsmål, om der taler om ekspropriation her? Nej, og det er også, og især Ejendom Danmark ved, at de borer sig ned i den her problemstilling. Det, jeg synes, der er værst, den her problemstilling ved, det er jo næsten, at man gør det her fra snæver flertallet af Folketingets side, fordi man gerne vil give tryghed til lejerne. Og hvis man så ender med rent faktisk, at man juridisk gør sådan, at udlejer går op til lejer, fordi at aftalen ikke længere er gyldig, så har man jo påført lejerne den absolutte utryghed ved det her, ikke? Så jeg synes jo, altså det jeg har fået mest ondt i maven over her, det er jo faktisk, at man farer så hurtigt frem, uden at have undersøgt konsekvenserne grundigt, at man risikerer jo faktisk at påføre en enorm utryghed til nogle lejere, i stedet for at give dem tryghed, hvor at alle parter egentlig var interesseret i at se på, hvad kunne vi lave af andre modeller i stedet for. Så hvor er det der spørgsmål henne, det ender, det ved jeg ikke. Og for at være helt ærlig, Martin, vi har jo ikke haft nogen reelt. Det her, det gik så stærkt, og så fik vi jo at vide, at man har ikke tid til at indsamle data, man har ikke tid til at undersøge de økonomiske konsekvenser, heller de juridiske konsekvenser nærmere, fordi det kunne man jo altid tage i lovprocessen. Og derfor glæder vi os også til at få det her lovforslag i høring, og det fik vi jo så fredag eftermiddag kl. 15.44 med frisk mandag morgen. Og det vil sige, at du så har et lovforslag, der er dels økonomisk er ret betydningsfuldt, det er juridisk meget, meget kompliceret, stille ret grundlæggende spørgsmål ved, som du siger, og som kan have kæmpe betydning for, hvordan Danmark egentlig vil stå som investeringsland fremadrettet. Det vælger man så at tage en høringsproces, der går fra fredag sidst på eftermiddagen til mandag morgen. Det gør det jo svært at egentlig så svare på nogle af de spørgsmål, du stiller, fordi folk har jo ikke haft mulighed for at undersøge. Nej. Og så vanligvis så er der en 30-dages regel, ikke? Der er en hørings der skal minimum være en høringsfrist på 30 dage. Den er så blevet tilsidesat her af et folketingsflertal. Hvem står bag det? Jamen det er relativt bredt flertal. Altså det er snævert det der er bag selve aftalen. Det er relativt bredt, fordi der er en præcedens om, at hvis en regering ønsker at hastebehandle et lovforslag af særlig karakter, så giver man den mulighed. Og det er så det, man har gjort her.
inden for de rammer, kan man sige, så er det muligt for at køre med langt kortere frister. Men man må sige, at vælger at udmønte den mulighed, man har fået, og udmønte den på en måde, der så hedder fra fredag eftermiddag til mandag morgen, så har man jo ikke alene fået mulighed for at køre med kortere frister, men så har man jo også valgt reelt at fjerne høringsmuligheden. Altså, fået en lillefinger og taget en arm, vil jeg sige. Det er fair nok. Altså, blandt andet Venstre har stemt for det der. Og jeg er enig med dig i, at regeringen har, der kommer en venlig udstrakt hånd fra oppositionen, så siger, okay, vi gerne have lov til at køre lidt hurtigere, og så er det taget hele armen. Men jeg vil også sige, at Folketinget må altså sætte sig i respekt her. Det er jo Folketingets mulighed for, at vi har parlamentarisme i Danmark, men det har vi jo kun, hvis Folketinget rent faktisk sætter sig i respekt over for regeringen. Og en af de måder, det kan gøre det på, det er jo ved at insistere på ordentlige høringsfrister. Det er jo den måde, Folketinget kan finde ud af, hvad der er op og ned i tingene, og sikre sig, at der er et ordentligt beslutningsgrundlag, sådan så de ved, om de skal trykke på den røde eller på den grønne knap, når de sidder nede i salen. Og det er folketingsmedlemmers forbandede pligt at holde regeringen på dydens smalle sti, hvad det angår. Og hvis man sidder med en regering som denne her, nu kommer der lige et rant, Kent. Hvis man sidder med en regering som denne her, der gang på gang på gang under corona har lavet sådan nogle ting her, så nytter det altså ikke noget, at man bare siger, så bestemmer I selv, hvad høringsfristen skal være. Der må man så finde ud af at sige, så forkorter vi den til 20 dage eller til 10 dage, men man kan ikke bare give regeringen frit spil. Og så sender de det i høring om fredagen og med høringsfrist mandag kl. 10. Det går jo ikke. Altså, der må folket, det er jo naivt, det der foregår fra oppositionens side, og for svagt efter min mening. Men altså, begge parter bør kritiseres her. Det er sådan, jeg ser det. Du er velkommen til at kommentere på det. Jeg håber i hvert fald, at der kommer en bred refleksion i Folketinget på tværs af alle partier, fordi man kan da jo, fra at det blev det her lovforslag, jeg startede med, at der var en problemstilling, man bredt kunne se, det vil man bare gerne gå ind og se, kunne man lave et eller andet løsning på den, til at et snævert flertal sagde, at de ville kun have én løsning, de ville køre med, trods advarsler om, det kunne have nogle ret skadelige effekter, især på den lange bane, det vi har talt om. Er det nu blevet over til, altså det kan jo stadigvæk være fuldt legitimt, man gør det, hvis der er flertal til det, selvom vi andre synes, der er nogle voldsomme negative effekter af det, til at man nu kører en lovproces, så, hvor man reelt ikke giver mulighed for faktisk at blive klogere. Og det er, jeg synes, at der er flere sådan kritikpunkter af det, men hvis man tager den sidste del her, der håber jeg, uanset om man så synes, det konkrete forslag er genialt eller er skadeligt, at man bagefter siger til sig selv, det her, det er ikke den måde, vi skal drive Danmark på fremadrettet. Det bør give grund for, at man på tværs, helt fra venstre til højre, alle partier, siger, at det er jo ikke sådan, at vi skal drive Danmark fremadrettet. Fordi at uanset om man er enig eller uenig i det her forslag, så næste gang kan der komme et, man har modsat holdning til. Ja. Og det med, at vi vedtager politik, der overhovedet ikke er blevet belyst. Altså de svar, der er kommet fra Bolig- og Indrigsministeriet, hvor meget siger, at der er ingen nævneværdige konsekvenser, og det går nok. Altså det hele er sådan noget lige om larm, der er ikke. Altså, den måde kan vi altså ikke drive det her land på. Så det håber jeg virkelig, altså, der kommer en refleksion omkring. Ja, du og jeg kan jo resonere os frem til bare ved at tale sammen nu, at der må nødvendigvis være et værditab, et kæmpestort værditab på alle de her ejendomme. Så altså, det er ikke raketvidenskab. Det behøver man ikke at være professor i økonomi på Københavns Universitet eller topembedsmand i Finansministeriet til at kunne regne ud. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at det ikke har nogen konsekvenser. Selvfølgelig har det. Altså, beslutningsgrundlaget er utrolig ringe. Med sådan noget her, der skal man selvfølgelig have regnet på konsekvenserne. Hvad er effekten på værdien af boligmassen? Hvem rammer det egentlig? Altså, med hele spørgsmålet om grundloven, skal det belyses meget mere grundigt, når der stadigvæk er tvivl. Jeg kunne da godt forestille mig, at der kommer retssager på basis af det her nu, for eksempel. Og det er bare spekulation, men det kunne jeg da sagtens forestille mig. Og selv hvis det ikke er juridisk forstand af ekspropriation, så er der jo altså nogle ekspropriative elementer i det, som vi har talt om. Og alle disse konsekvenser bør dels tænkes igennem i grundigt forberedende arbejde af embedsmændene, som jo heller ikke har været der. Altså, grundlaget for det, regeringen lagde frem, var utrolig spinkelt.
Og når man så oven i købet kortslutter høringsprocessen bagefter, så er det, så er det altså procesmæssigt en katastrofe for demokratiet. Altså, jeg siger ikke, at vi ikke længere lever i et demokrati, men det er ikke en demokratisk retsstat værdigt, det der er foregået her. Jeg skal så spørge dig, hvem er det egentlig forslaget gavner? Jeg lagde mærke til, at du sagde lige før, at mange af de her udlejningsejendomme, det er jo ikke nødvendigvis nogen, hvor huslejen er specielt lav i udgangspunktet. Mm. Det vil sige, det kan jo godt være folk med forholdsvis høj indkomst. Altså, hvad er det for nogle lejere, der får gavn af det her? Jamen, det er jo alle mulige... Er det folk med lave indkomster? Ja, og mellem, og ganske høje endda. Mm. Også, der er jo faktisk mange pensionsselskaber, som egentlig repræsenterer nogle pensionsopsparere med ufaglærte, faglærte grupper. Nu skal jeg komme over til, de repræsenterer dem, men de tager også pensionsopsparing og investerer, hvor det kan give bedst mulig afkast. Ja. Og nogle gange har de investeret i en udlejningsejendom, hvor der sidder hvor der er nogle lejere med væsentligt højere indkomster end virkeligheden, de pensionsopsparere vil være til at finansiere ejendommen i første omgang. Så når vi ser på, hvem er det, det gavner, ser på lejerne, så er der den grad også personer der sidder med nogle ganske høje husleje og ganske høje indkomster. Og det er jo sådan, og det er derfor, jeg sagde i starten, at man gerne vil gøre noget for dem, der har det svært i den her særlige situation, hvor inflationen særligt gør ondt, man skulle se på dem, der i dag får noget, en eller anden form for noget boligstøtte, et eller andet, hvor gå ind og afhjælpe lidt deres lejeudgifter i forvejen. Og der er det sådan, at altså, rundt regnet 2/3 af dem, der får gavn af det her, de er jo ikke i det spænd overhovedet, og mange af dem, de er jo langt højere indkomster. Så det, der kommer til at ske her, det er, at du har nogle ufaglærte, faglærte kontorfuldmægtige, der via deres pensionsopsparing nu kommer til at substituere nogle ganske højere lønnede mennesker i deres lejeboliger. Så for den samlede fordelingsprofil af det her er udlagt som om, at nu hjælper man dem, der har mindst, og det er nogle ejendomsudlejere, der sikkert har mange penge, der de kan lige give en håndsrækning. Vi har ikke nogen tal, det tager tid, det tager jo flere uger for de her tal, og det kræver nogle registersamkørelser. Men vi har fra starten af sagt, at fordelingsprofilen er altså nok snart den anden vej, og personligt tror jeg, at den er ganske skæv. Altså jeg tror, det er i høj grad, det er i hvert fald alle de ejendomme, der ejes af pensionsselskaber, der er det nogle helt almindelige lav- og mellemindkomster, der kommer til at betale for nogen, der også har nogle ganske fornuftige indkomster. Så det, man gør her, det er, at man har en inflationsbyrde, man løser den jo ikke, men man prøver at sige, at der er nogen, der er særlig hårdt ramt, man gerne vil hjælpe. Men det, man så reelt gør, det er, at du flytter den rundt blandt nogen, der måske i virkeligheden ligner hinanden, og måske i virkeligheden fra nogen, der har lidt mindre, til nogen, der har lidt mere. Mm. Og det gør det jo endnu mere kafkask, når man så også samtidig har de enorme negative effekter på den lange bane i forhold til den investeringssikkerhed, den politiske sikkerhed i forhold til at foretage store investeringer i Danmark. Ja. Men alt det der har man slet ikke været interesseret i at undersøge. Og man har jo ikke haft nogen som helst interesse i at bore det ud, for det kunne være, at jeg tog fejl, men man har overhovedet ikke blivet undersøgt det, for der var ingen grund til. Og det er jo det, der er det centrale spørgsmål, fordi det er klart, der er usikkerhed her. Altså, hvad fordelingsprofilen er, det ved vi ikke. Og det, du taler om, det er jo den del af det marked, der bliver ramt af det her indslag, af det her indgreb, som er ejet af pensionsselskaber. Det er kun en delmængde af det. Ja, lige præcis. Og der er jo andre dele, der er ejet af andre typer, ikke? Men man bør jo bare undersøge det, synes jeg, fordi... Og hvis en kapitalfond, der er noget udlejning, så er det formentlig nogle ret velstående mennesker, der får det der formuetab. Det kan man så synes er ved underligt, men det får jo så de konsekvenser, vi har talt om lige før, at så vil velhavende mennesker sige, okay, Danmark er ikke et land, man skal investere i åbenbart. Så det rammer i sidste ende også almindelige mennesker, men det er en anden kaskade-effekt, kan man sige. Jo, jeg synes jo bare, det der er i hvert fald vigtigt, Martin, det er jo, at når man identificerer et problem, der er en generel inflation. Den kan man kun løse på en måde, det er at prøve at få den ned igen. Ja. Men man kan ikke holde folk, man kan ikke fjerne byrden fra folk. Men det, man kan gøre politisk, som man har valgt at gøre politisk, er at sige, der er nogle særligt udsatte grupper, der går vi ind og laver noget målrettet hjælp. Det er jo det, der har været politiske indgang her. Ja. Når det er den politiske indgang, så må man jo også prøve at sige, hvordan kan vi så lave et indgreb og teste den konkrete løsning af, når man kommer. Er det så rent faktisk en, der går ind og afhjælper den målgruppe, vi taler om, eller gør den
ikke. Det er den første test, man skal lave. Den næste test, man skal lave, det er, hvad er prisen så ved det? Og det eneste, vi ved nu, det er, at man er ikke interesseret i at undersøge, om det hjælper på det, man har ønsket politisk, og man er ikke interesseret i at undersøge, hvad er prisen for at lave det. Og det er det, der gør det lidt svært. Men du siger, at på jeres område, der er det, jeg hørte dig sige, at det var 2/3 af lejerne, som ikke får boligsikring og den slags. Ja, de data, vi har kunne samle sammen, så ligger det i det lav. Og det vil sige, det er i hvert fald en bred løsning, man har valgt at lave her. Det er ikke en, der er sådan særlig målrettet. Nej, det kan man vist roligt sige. Altså selv hvis det var omvendt, selv hvis det var en tredjedel, der ligesom lå udenfor, så ville man jo stadig sige, okay, vi skyder virkelig med spredehavl her, ikke? Og nu er det endda flertallet, 2/3, der sådan set ligger lidt udenfor for den målgruppe, man skulle antage, at regeringen gerne vil hjælpe her. Men jeg tror måske helt overordnet, at regeringen ikke tænker på den måde, at det går ud på at hjælpe dem, der står svagest. Altså de står, nu bliver det sådan lidt politisk kommentatoragtigt, men de står i en valgsituation, hvor alle føler sig usikre og ramt af inflation. Og så vil de vil gerne sprede det bredt ud. De vil gerne give lidt til alle mulige og sende signaler om, at vi er bekymrede, og nu gør vi noget. Så den vælgergruppe, der er økonomisk svagstillet, det er jo ikke flertal af vælgerne heldigvis. Og man skal jo have et flertal for at blive regering igen, ikke, for at vinde valget. Så den politiske logik i sådan en situation her tæt på et valg, det er jo sådan set ikke at hjælpe dem, der er svagstillet, men at sprede det bredt ud og give et indtryk af, at nu har man gjort noget for alle. Det er jo nok den logik, det lidt er i. Men altså, det er enig med dig i, det er ikke det, at de burde være. Jeg skal ikke gøre mig til dommer over, hvad de burde eller ikke burde være. Der er ikke blind, fordi logikker, du riser op der. Ikke? Ja. Men det er jo bare så gammeldags, og som du siger, at ud fra, at jeg lytter mig til, hvad er det, man fra politisk side identificerer som et problem, man gerne vil løse, og hvad er det så for en løsning, man kommer med, så prøver jeg at se, hvad er så sammenhængen mellem de to. Det problem, man siger, man vil løse med den løsning, der er. Hvad er effekten, og hvad er prisen så? Og i øvrigt, er der andre forslag, der kunne opnå en lige så god effekt til en lavere pris, eller en endnu bedre effekt til en lavere pris? Og det er jo ligesom det er jo den logik, og også det, som embedsapparatet skal hjælpe med hver siden af regeringen med, det er at sige, givet de politiske mål, de har, hvordan kan man så gøre det på den bedst mulige måde? Men det virker ikke helt til, at hverken muligvis ikke embedsapparater, og i hvert fald ikke andre interessenter, der har mulighed for at hjælpe regeringen med at løse det, den har sagt. Det var helt fair, hvis regeringen siger, at den vil bare smøre lidt bredt ud, fordi den vil prøve at gøre lidt for alle. Fair nok, men så kan man jo lave den test, om forslaget så hjælper på det eller ej. Men et eller andet sted skal man jo ligesom identificere problemet, komme med løsning og sige, hvad vil man også evaluere den her løsning på. Ikke? Ja. Og der hænger det bare overhovedet ikke sammen, det der er kommet i den her sammenhæng. Nej. Og det vi... Alle de spørgsmål, der vi ikke har svarene på nu. Altså, hvad er fordelingsprofilen egentlig? Samlet set, når man både ser på, hvem det går ud over, og hvem det gavner. Og også dem, det gavner, at det overhovedet den målgruppe. Hvilken målgruppe er det, ikke? Og så videre på tværs. Ikke kun inden for jeres område, men også på tværs af alle de andre, hvor I ikke har data og så videre. Alt det burde jo være en del af et beslutningsgrundlag, som blev udarbejdet allerede inden man fremsatte et forslag. Men det har man ikke. Man kommer med et forslag med et utroligt svagt beslutningsgrundlag, og så har man ordentligt en høringsproces, hvor man heller ikke kan nå at blive klogere, fordi de involverede parter ikke kan nå at samle data sammen på den tid, der er til rådighed. Og jeg kan jo høre på det, du siger, at havde man haft en høringsproces på 30 dage, så ville I kunne nå at fremskaffe en masse de data. Du har sagt flere gange, det tager nogle uger. Og det illustrerer jo godt, hvorfor man har den der 30-dages regel. At typisk med sådan noget her, så er det faktisk en meget god tommelfingerregel for, hvad man skal bruge af tid for at samle gode data sammen til sådan beslutninger her. Ja, og jeg synes jo, dels er der jo hørings, at vi ikke har mulighed for at komme med de input. Men hvis man så bare havde indtryk af, at der er kørt en grundig proces i embedsapparatet, og måske embedsapparatet via alle de datakilder, de havde adgang til, eller embedsapparatet havde bedt relevante brancheorganisationer om at levere data ind,
Så man havde indtryk af, at der har været noget viden. Altså, vi er jo et videnssamfund. Vi har flere data end nogensinde før. Vi kan afdække ting grundigere end nogensinde før. Og derfor er det jo ærgerligt, at man så fører politik ved sådan set med bind for øjnene. Men ud fra sådan nogle one-liners. Og jeg ser, de skadelige effekter kan vise sig hen ad vejen. Og det er derfor, vi har råbt op, fordi vi synes, processen har været forkert. Vi synes, at løsningen har haft nogle skadelige effekter, som man ikke har stået ved. Og måske heller ikke sådan helt har været klar over, da man ligesom besluttede det her. Nu håber vi stadigvæk, at vi kan nå. Vi håber stadigvæk, at vi kan nå at skabe lidt besindelse. Og måske også, man vil gå i dialog med os stadigvæk om, kan man lave en udjævningsmekanisme i stedet for. For jeg tror faktisk, man kan give større sikkerhed, større tryghed til lejerne ved at se på den type form for løsning, uden at få de helt negative effekter. Og hvis det er sådan, at det bliver en aftale, eller det er i hvert fald et indgreb, der er lavet efter dialog med udlejerne, så har det også et andet politisk signal til omverdenen, til andre investorer, at sige, at man har lavet noget her, men det er en fælles løsning, man ligesom bakker op omkring. Så er det ikke et indgreb om for et arm om på ryggen. Det vil sige, at du løber ikke den samme politiske risiko i forhold til fremadrettede investeringer. Mm. Så man kan jo stadigvæk nå, hvis man lige vil trække vejret en gang, så kan vi godt nå at lande den her på en bedre måde. Eller hvis der kommer et andet politisk flertal på den anden side af et valg. Fordi som du siger, det er en stram rød blok ting, så der er ikke nogen blå partier, der er bundet af det her forlig. Nej, men det er bare... Jeg håber stadig på, at man kan nå at besætte sig her inden for næste dage og uger, ikke? Så vi kan nå at finde en anden model. Men jeg er også med på, at der er andre politiske logikker, der hersker lige nu, hvor vi bare er i en valgkamp og sådan noget. Ikke? Og det handler sikkert om at lave det mest langtidsholdbare, men mere at lave et eller andet, der er slagkraftigt i medierne. Men der er bare nogle mennesker, der skal leve med det her. Både nogle lejere, udlejere, nogle borgere, nogle investorer og virksomheder på den lange bane, der skal leve med det her regime, der bliver efterladt. Ikke? Ja. Du sagde på et tidspunkt noget med, at man kan havne i en situation, hvor udlejer kan opsige kontrakten, fordi den er misligeholdt. Altså, jeg forstod det ikke. Så tror jeg egentlig, vi er ved sådan at godt kunne runde den lidt af. Ja, men altså, nej, det er kun et spørgsmål, der er blevet rejst her de senere uger, da spørgsmål omkring ekspropriation ligesom er ved at tage fart, og det er jo noget, der skal undersøges. Altså, det kommer til at blive afdækket nu her, ikke? Der er lidt uenighed blandt eksperter omkring, i hvert fald de forlydende er kommet, er det eller er det ikke? Og bare det der uenighed, det gør jo, at man ikke sådan er helt tryg på det her. Men en anden forleder det, så blev så rejst fra dele af branchen og andre investorer. Hvis egentlig vilkårene er ændret fuldstændig, er der faktisk noget, der gør, altså, at man kontraktuelt så egentlig kan annullere kontrakten. Altså, står man i en situation, hvor de vilkår, kontrakten er indgået under, ikke længere til stede, så man rent faktisk kan rive, så man kan vælge som en af parterne at rive kontrakten i stykker. Og det vil sige, kan du som udlejer så vælge at sige, jamen, så er de forudsætninger, vi er indgået under, så den er ikke til stede længere. Og det er mere nogle spørgsmål, der bliver rejst. Det er ikke blevet juridisk afdækket på nogen måde, men det er i hvert fald noget, man begyndte med at tale om. Jeg tror ikke, at der er nogen pensionskasser, der ønsker at gå den vej overhovedet. Men der er også andre udlejere derude, og så jeg tror ikke, det er nogen af mine medlemmer, der kommer til at gå den vej, men der er mange andre, og jeg synes bare alene risikoen. Hvis jeg sad som lejer, så ville jeg da føle mig mere utryg ved det, end ved, at man har lavet en eller anden aftale om, at man kunne udklæde en inflationsbyrde, eller man helt har ladet være, for det er større risiko at blive sat fra hus og hjem, end det er, at ens leje skal reguleres med inflationen. Ja. Ikke. Det er bare et spørgsmål, der bliver rejst, og det synes jeg, det giver ikke meget meget tryghed, at man begynder at tale om det i hvert fald. Det er jo endnu en ting, som kalder på at blive afdækket, inden man træffer beslutningen. Ikke? Altså, det er igen endnu et eksempel på, at beslutningsgrundlaget er utrolig ringe. Det hele er blevet hastet igennem på en problematisk måde. Ikke? Jo, og det er bare smadret ærgerligt, fordi man kan sige, at hvis vi er måske brugt en måned mere på det samlede forløb, så kunne jeg få en løsning, der var væsentligt bedre. Ikke? Ja. Kunne man have forestillet sig, altså et af argumenterne for at haste igennem har været, at man har sagt, jamen der kommer noget huslejeregulering her fra 1. januar eller sådan noget, ikke?
Og derfor skal vi have det her på plads inden, ellers så får folk det der 9% lagt oveni, eller meget der. Men kunne man der ikke have indgået en aftale med jer om at sige, at det skubber vi 3 måneder? Jo, man kunne have lavet alle mulige praktiske løsninger. Ja. Den del der, den køber jeg egentlig ikke helt. Altså, selvfølgelig, altså, jo mere forudsigelighed er jo bedre, men nu er vi bare i en foranderlig verden og en rolig verden i øjeblikket, så man kunne lave alle mulige praktiske løsninger på det. Og Martin, ved du, at de senere år har vi jo set, at man har indgået finanslov langt ind i december. Altså, hvor grund over, staten ikke har budget fra 1. januar, før du nærmest ind i december. Ikke? Det er jo også en udskik. Altså, i gamle dage sagde man, at man skulle i hvert fald have det på plads. Ja, omkring start af november. Ikke? Så der det blev jo interessant i år. Ja, det går jo langt, hvis der kommer i år. Kommer der indvalget, eller hvad? Altså, politikere har vist en utrolig stor vilje til at køre lige til kanten i forhold til frister. Ikke? Så det der med, at man allerede i september gerne skulle det her på plads af hensyn til 1. januar, det er i hvert fald meget... der er man vel villig til at købe meget længere på mange andre store beslutninger, vil jeg sige. Så den køber jeg ikke. Der kunne man godt have haft tid til lige at regne det her igen, men lige tage 14 dage mere og blive lidt klogere også på nogle af de juridiske problemstillinger. Yes. Endelig, så har der været noget snak om de administrative byrder i forbindelse med det, har jeg set. Er det noget, du synes, det er værd at dvæle med, eller er det ikke så vigtigt? Det bliver også helt... Altså, du skal jo tale over det. Det bliver også et bøvl, men for mig er det jo mere noget bøvl. Det andet, der er afgørende. Altså, for mig er det helt afgørende, det her med, at man laver et indgreb, hvor man ikke aner, hvad konsekvenserne er. Mm. Enten at man kan sidde og se, at der bliver noget langsigtet ret... man påfører politisk risiko til investeringer i Danmark. Og så er der en fordelingseffekt, og man flytter rundt på en byrde, uden at sige, hvem skal betale. Altså, det synes jeg, det er de store problemer, ikke? Og så ordentligt har vi så fået det her problem, at man haster det igennem på den måde, at det bliver lovgivningsmæssigt jo en katastrofe, vil jeg nærmest kalde det, ikke? Altså, og statsministeren stod jo sidste år, der åbnede Folketinget og sagde, nu skal vi have god tid og grundig lovbehandling og alt det her, ikke? Og så kommer vi et år senere og oplever det her. Så jeg synes, det er det vigtigste ting. Så er der alle mulige andre udfordringer også, men for mig er det jo det helt store. Hvad er det for et investeringsklima, vi har i Danmark? Ja. Hvad er det egentlig, kan man som pensionsopsparer være tryg ved at spare på sin pension? Fordi man ved også, at en politiker respekterer, at det er faktisk at folks egen penge. Det er altså ikke bare nogle penge, man kan bruge til forskellige politiske formål. Det er folks egen penge, og de skal investeres til gavn for dem, der har sparet dem op. Ja. Og det er ligesom det grundprincip, jeg synes, der er det vigtige i den her sag. Mm. Ja. Ja, det er jo en diskussion til en anden gang, fordi det der pensionsområde, det er noget, man kan mærke, politikerne, de synes, der ligger en masse penge der, ikke? Men vi kan ikke åbne den op nu, fordi så skal vi have en time til. Ja, men ja. Altså, jeg har efterhånden bekymrende mange gange hørt politikere sige, at man kan også altid hæve pelskatten lidt, altså den løbende beskatning af pension. Og det er altså... Jeg tror, det der risiko, det er en farlig vej at gå. Så er der det der med at blande sig i, hvor pengene skal investeres, ikke? Der er alle de der milliarder der, og vi vil jo gerne have en grøn omstilling, og skal de ikke investeres ud fra den? Og der vil jeg sige, at de skal jo, først og fremmest, så skal de jo investeres ud fra, at pensionisterne skal have et højst muligt afkast, når de bliver pensionister. Det er vel på pokker det, de har. Og hvis de ønsker noget andet, så må de jo placere deres penge efter det. Det skal politikerne vel ikke bestemme. Så der synes jeg, der er mange ting, men lad os ikke, det kan vi måske tage en anden gang. Vi skulle gøre, fordi der ligger virkelig meget, vi kunne tage. Der er heldigvis dårlig regulering, bare lige for at berolige folk, der lytter med, at de tænker, er der overhovedet ikke noget sikkerhed i det her? Jo, det er der. I kan roligt spare op til pension. Der står i lovgivningen, der står i regulering, at alle pensionsselskaber forpligter sig til at investere efter opsparernes interesser. Ja. Det er der. Det der problem, som du siger, det er, at vi har nogle politikere, der lige har glemt, at den sikkerhed er der faktisk. Og nogle gange kommer man til det politisk at tænke, at det må være nogle pensionsselskabers penge. Det er det ikke. Pensionsselskaberne har ikke nogen penge. Det er danskerne, der har nogle penge, som de skal leve af i alderdommen. Og det har vi lige en genopdragelsesturné på, tror jeg, på et tidspunkt, Martin. Men det går for vidt i dag. Det tager vi en anden gang. Og nogle af de penge er placeret i ejendomsselskaber, og når man laver sådan en fidus her, så glemmer politikerne ofte, at i sidste ende, så er der nogle utilsigtede konsekvenser, og en af dem, det er, at pensionisterne får et lidt lavere afkast, end de ellers ville have fået, som følger det her indgreb. Ja. Kent Damsgaard, tusind tak, fordi du var med i Samfundstanker. Ja, tak for snakken, Martin. Ja, stor fornøjelse.